Denne gang blev det for blødt for Lotte, og den griber tæller. Bolden er grebet inde i markfeltet. Det er ligegyldigt, at han vælter ned i Høvdingefeltet. Og så er stillingen pludselig 5-3 til Copenhagen Høvdinge Ballers. Og så slår de til igen, Terminators. Rockmama må endnu en gang forlade banen. Signe just på bolden. Og ingenting rammer Jannik Oberhausen. Så er det Tanja på bolden for The Terminators. Og endnu en meget, meget blød griber for jeres, så han er nu må I til at stoppe. Så står det altså 5-2. Så får de til gengæld ham på Ben Smedegaard. Og der stiller P ramt, og så er det op til Høvding Chrissy. Må bede publikum om ikke at læne jer op af banden. Banen skal være så stor som muligt for spillerne, og den skal også holde hele vejen til Valby, hvilket så er i morgen. Og for Gud ved hvilken gang griber Emilie Just, der sikrer denne første kamp til Copenhagen Høvdinge Ballers.